BA1 og BA2, og i Danmark kan vi se, at BA2 begynder at dominere nu med 63% af vores omikron-tilfælde. I mange andre lande, der kan vi se data, der ligner det, det er BA1, der stadigvæk er den dominerende. Hvorfor det er sådan, er vi jo ved at undersøge. Der er ikke noget, der tyder på, at BA2-varianten skulle give mere sygdom. Men den må altså være mere smitsom. Og at vi ser den først i Danmark og rapporterer de tal ind til vores samarbejdspartnere internationalt, det er der ikke nogen entydig forklaring på. Det kan selvfølgelig hænge sammen med vores meget intensive testsetup og vores stærke segmentering, så vi har et fuldstændig nøjagtigt billede af, hvad det er for nogle varianter, der skyller igennem vores befolkninger. Angående test, så er vi i gang med at skrue ned for testkapaciteten, men vi kommer ikke til at forlade sådan noget som hjemmetest og heller ikke PCR-test. Det vil være sådan stadigvæk, at myndighedernes anbefaling er, skal man være sammen med mange mennesker, særligt sårbare, særligt ældre, jamen så er det altså en god idé at tage en hjemmetest på forhånd, og vi fastholder også et PCR-spor, så man kan få tjekket, om den positive hjemmetest nu også er positiv, eller hvis man har symptomer. Så vi fortsætter med en stærk epidemiovervågning, som tager udgangspunkt selvfølgelig i vores nationale data, men også alt, hvad vi får at vide fra vores internationale samarbejdspartnere. Og det er altså testdata, det er spildevandsprøver, indberetninger fra læger, og måske vigtigst af alt den omfattende variantovervågning, som er i verdensklasse. Det gør, at vi i Danmark kan reagere hurtigt, hvis der sker en uforudset ændring af epidemien. Det var det, vi så i december måned, og der reagerede vi så hurtigt, som vi gjorde. Og vi supplerer selvfølgelig overvågningen med data, vi får fra WHO og ECDC, som også leverer fremragende data til os. Omkring netop varianter og hvad der kan komme udefra af varianter, jamen så er det sådan, at Epidemikommissionen har indstillet, at der fortsat skal være regler for test med mere ved indrejse i forløbig 4 uger. Det kræver, at Folketingets partier giver opbakning til det, og det afventer jeg stadig et svar på. Forventningen er, at det får vi svar på fredag fra Folketinget. Det vil primært gælde for ikke-vaccinerede og ikke-tidligere smittede, som så skal have en test, når de rejser til Danmark, for netop at værne os mod nye varianter. Danmark er altså i den første lande nu, der kan hæve alle restriktioner. Og vi ved, at der er mange lande, der kigger på, hvad Danmark gør, ligesom vi kigger på, hvad andre lande gør. Vores besked til dem er, at hver land har sine egne data, hver land har sit eget sundhedsvæsen, og ikke mindst, hver land har sin egen revaccinationsindsats. Situationen i Danmark er, at vi har den her dekobling mellem smitte og indlæggelsestal, smitte og intensivpatienter. Og det er fortrinsvis på grund af den meget stærke opbakning i befolkningen til revaccinationer. Hvis man ser på dem over 50 år, jamen, så har vi på 90% har fået tredje stik af dem over 50 år i Danmark. Det er nogle helt enestående tal, som netop gør, at vi sikrer, at omikron er der, den smitter meget, men den giver slet ikke så meget, mange indlæggelser, så mange alvorlige sygdomsforløb. Og det er baggrunden for, at det er trygt, og det er det rigtige at gøre nu. Tak. Så, værsgo. Mange tak. Og først og fremmest god aften til jer, der ser med derude, og beklager, at vi endnu en gang må genere jer i bedste sendetid. Vi har stået her rigtig, rigtig mange gange, og jeg har selv fuldstændig mistet tallet på, hvor mange pressekonferencer jeg har deltaget i. Men jeg kan huske rigtig mange af dem. Og jeg kan huske, at vi har stået her før i spejlsalen, både med alvor og med glæde. Og der har mest glæde i stemmen i dag, det er der absolut ingen tvivl om. Om det er sidste gang, vi generer jer i bedste sendetid, det kan jeg ikke love, men jeg ved i hvert fald, at vi har været mange gange. Og nogle af de pressekonferencer, jeg kan huske her bare på det seneste, det er f.eks. i slutningen af august i år, hvor vi stod her, og der havde vi fået vacciner nok. Jeg havde selv en kæmpe stor opfordring om at tage vaccinerne. Der var rigeligt af dem. Der var ingen ventetid. Jeg brugte på det tidspunkt billedet af en dæmning. Vaccinerne var den dæmning, som vi kunne dæmme op for både smitte og i meget høj grad sygdom. Jeg sagde også, at der nok ville være nogle sprækker i dæmningen, ligesom der er i langt de fleste dæmninger. Allerede på det tidspunkt, der kunne vi se, at særligt vaccinerne gav os en kæmpe stor tryghed, så det i slutningen af august løftede vi jo sløret for, at vi overvejede, at sygdommen ikke længere skulle være samfundskritisk, hvad det så blev i starten af september. Og så var der nogle måneder uden restriktioner. Så kan jeg huske, at vi stod her igen i starten af november og argumenterede for, hvorfor det var nødvendigt igen at indføre coronapas, som er en relativt mild restriktion.
fordi vi kunne se smitten steg, hvad vi sådan set havde advaret om allerede, da vi stod her i august, at vi ville se smitte i vinteren, hvad vi også fik. Og så husker jeg, at vi i slutningen af november både skulle orientere om noget med vacciner, men også skulle fortælle om den nye, nye variant. Og så kan jeg huske, at vi havde rigtig, rigtig travlt i december. Der stod vi her flere gange, så man næsten blev forpustet, både op i vores et, men også jer, der ser med derude, i forhold til de forskellige fremrykkede tiltag, som vi lancerede, og også i forhold til de kæmpe store omlægninger og fremrykninger, som vi lavede af vaccineprogrammet. Og nu står vi så endnu en gang her, og relativt kort tid efter, faktisk på lidt alle restriktioner. Og det er mindst tredje gang, at Danmark går forrest i forhold til at lempe restriktioner. Jeg kan huske det efter påske 2020, hvor vi er et af de første lande, som åbnede skoler og institutioner. Vi var det, som jeg lige har nævnt, her i sensommeren i år, og nu for tredje gang igen, så kigger verden på Danmark. Og hvorfor står vi så i den helt unikke situation, hvor vi med sikkerhed i stemmen tør i lempe alle restriktioner nu? Og der er væsentligt to grunde til det. Det ene, det er selvfølgelig omikron-variantens natur. Den har overtaget hurtigt. Den dominerer nærmest fuldstændig. Og den er mindre sygdomsfremkaldende end alle de tidligere dominerende varianter. Så skal vi huske, at vi havde delta, så var mere sygegørende end alfa, som vi havde før, den såkaldte britiske variant, som var endnu værre end den, som vi havde før, der var Wuhan-varianten. Og der kan man sige, at med omikron, der er vi nu ret sikre på, at der bevæger vi os hen imod noget, som er mindre sygdomsfremkaldende, men mere smitsomt end den oprindelige ting, der ramte os fra Kina i foråret 2020. Og den anden kæmpe store grund til, at vi står her i dag, det er immuniteten. Den immunitet, vi har fået fra vacciner, men også den immunitet, som vi får fra smitten, og rigtig mange får begge dele. Der er mindst 1,5 million, formentlig dobbelt, i Danmark, som har været smittet med den her variant, eller en af de tidligere. Plus, at vi jo har en tårnhøj dækning på vacciner. Så det er den væsentligste grund til, at vi står her i dag i Danmark, at vi kan gøre det. Og der er lidt en tendens til at gøre tingene sort-hvidt. Altså, tog vi fejl? Er det bare en forkølelsessygdom, hvis vi snakker om sygelighed? Det er den ene side, så er nogen, der siger, at vi blev ramt af en pest, og nu står I bare her, at det er bare en forkølelsessygdom. Hverken det ene eller andet er sandt. Omikron varianten kan give grund til rigtig alvorlig sygdom, særligt hos uvaccinerede, men også hos ældre svækkede, som måske ikke, hvor vaccinerne ikke har virket godt nok, og som simpelthen er for mange risikofaktorer. Og det samme handler om immuniteten. Der har også været rigtig meget frem og tilbage. Jamen virkede vaccinerne ikke? Var det derfor, det hele blusser op igen? Eller skulle man bare satse på naturlig flokimmunitet? Og igen bliver det sådan noget enten eller. Og igen så ligger sandheden i begge dele. Og vi har faktisk prøvet her, netop fordi vi kan se, at vi har den kæmpe store immunitet, så vi faktisk prøver at beregne på, hvor meget immunitet har vi egentlig sådan cirka lige nu i Danmark, og hvor kommer immuniteten fra? Hvor meget immunitet har vi igen for at blive i dæmningen i forhold til at beskytte mod smitte? Hvor meget har vi mod at beskytte mod sygdom? Og der kan vi se, at vi har en enorm høj immunitet i Danmark. Der er måske cirka mindst 80% af befolkningen fra vugge til grav, som er rigtig godt beskyttet mod alvorlig sygdom. Det er derfor, at vi kan stå i Danmark i dag og have mindre end 40 indlagt på intensiv afdeling i Danmark, som er coronasyge. For der ligger også folk på intensiv afdeling, som ikke er coronasyge, selvom de er smittet med corona. Det er også nyt. Og det er den kæmpe høje immunitet, som gør, at vi nu kan slække for det igen. Fordi vi har så få uvaccinerede, fordi vi har den høje revaccinationsdækning. Men vi skal samtidig også være ærlige og sige, at smitten selvfølgelig også giver immunitet. Og det er ikke fordi, at det er fantastisk, at omikron bare buldrer løst. Vi skal stadigvæk prøve at dæmpe den så meget som muligt. Men vaccineimmuniteten giver os en dæmning, som kontrollerer den smittespredning med omikron. Det er igen et helt fantastisk sted, vi står. Ellers var blevet væltet over enden af omikron, og også med sygdom. Så de to ting gør, at Danmark står et helt fantastisk sted. Og hvis jeg bare skal runde af og sige, hvad ser vi så ind i på den korte, mellemlange og mere lange sigt, det kan jeg ikke sige. Vi vil få mere smitte, mere immunitet. Heldigvis er der rigtig mange, der stadig tager vaccinen. Så på den korte sigt, så kan vi nok forvente, at smitten måske begynder at bøje af, også før sæsonskiftet, som vi heller ikke ved kommer. Om den så holder til at beskytte os mod næste vinter, om der kommer nye varianter, det kan vi af gode grunde ikke se. Men vi ved, at vi har fat i de rigtige håndtag med immunitet og vacciner. Og det er derfor, vi står et helt fantastisk sted i Danmark nu. Så tak til alle jer, der har taget vaccinerne. Tak for det, Søren. Og så var vi med siden af 2020. Værsgo. Ja, er der noget, vi har skulle vende os til under den her pandemi, så er det, at vi har hele tiden har skulle omstille os. Og den omstilling, vi står overfor nu, det er jo en af de helt store. Og
for lige at forklare lidt mere i detaljer, hvad det er, vi forstår ved den her dekobling, der vi har talt om, der har jeg taget den her figur med. Og den viser antallet af dagligt smittet, eller antallet af dagligt indlagte på intensivafdeling i 2021 og så nu her i 2022. Og det vi kan se, det er, at under den anden bølge, der havde vi omkring 140 indlagte på intensivafdeling. På det tidspunkt havde vi omkring 4.000 daglige antal tilfælde. Og det vi ser nu, det er, at da vi toppede med det højeste antal indlagte i den her sæson, der var vi oppe på omkring 80 dagligt indlagte, og man kan sige, at nu der ligger vi med 10 gange højere smittetal dagligt, end vi gjorde under anden bølge, og alligevel så ligger vi helt hernede, når vi ser på antallet af intensiv indlagte. Så den forskel, vi ser fra toppen af bølgen her, og så hertil, det skyldes vaccinerne, men man kan sige, det fald, vi har set siden midten af januar i antallet af intensiv indlagte, det skyldes, at omikron er giver mindre alvorlig sygdom. Så det her, det er ligesom et hold data, der peger på den her mindre alvorlighed af omikron, men vi har også andre data, der viser, at der er færre indlagte, som har behandlingskrævende covid blandt dem, som vi registrerer. Nå, men det som alle gerne jo kunne tænke sig at vide, inklusive mig selv, det er, hvornår topper den her epidemi så? Og der lavede vi nogle fremskrivninger, som vi fremlagde i starten af januar, hvor vi forventede, at når vi nåede slutningen af januar, så ville vi nå op til de her 55.000 tilfælde, og så ville epidemien klinge af. Og baggrunden for, at epidemien at den skulle falde på det tidspunkt, det er simpelthen det her med, at der er for få modtagelige, sådan at virus simpelthen løber langsommere. Man kan sige, at der er nogle antagelser, der har ændret sig lidt i forhold til de her modeller siden da. Vi har fået en ny spiller på banen, og det er den her BA2-variant af omikron. Og det er rigtigt, den ser ikke ud til at være farligere end den oprindelige omikron, vi nu kalder for BA1. Men der er noget, der tyder på, at den er mere smitsom, særligt fra uvaccineret, men at den også i højere grad kan smitte folk, som er vaccineret. Og det betyder altså godt, at det her toppunkt af epidemien, det kan blive lidt højere, og det betyder også, at det kan række lidt længere ind i februar måned. Til gengæld så har vi også nogle data, der kunne trække lidt i den anden retning, at det vil komme før, og det er det her med, at vi må forvente, at der er et højere mørketal nu, fordi at vi har rigtig mange smittede, og vi ved, at omikron giver mildere symptomer, så der er også nogen, der formentlig ikke bliver testet. Og vi kan også se, at der er en meget høj positiv procent nu. 1 ud af 4 tester positiv. Og så ved vi også, at der bliver brugt mange hjemmetest, og det er ikke sikkert, at alle dem, der har en positiv hjemmetest, går ned og bliver PCR-konfirmeret, selvom at det vil vi kraftigt anbefale. Men det kan trække lidt i den anden retning, at bølgen faktisk måske kommer allerede i slutningen af januar. Omikronbølgen har allerede toppet i nogle lande. Det har den i England og i Irland, og det ser også ud til, at den er på vej til det i Spanien. Så altså man kan sige, fordi at vi ikke har nået det her toppunkt endnu, så stod der også den risikovurdering, vi leverede ind til Epidemikommissionen, at vi altså også i den kommende tid kan forvente stigende smittetal, og som også kan medføre nogle afledte stigninger i antallet af indlæggelser. Men som sagt er der ikke nogen alarmklokker, der ringer i forhold til antallet af alvorligt syge covid-patienter på hospitalerne. Så det mener vi godt, at der er rum til. Men altså, der er selvfølgelig stadigvæk nogle hårde uger forude, hvor der vil være mange syge, der vil være mange, der vil være hjemme med deres børn, der er syge, og der vil også være måske nogle flere indlæggelser. Men når vi er igennem den her omikronbølge, så er det, at vi står et bedre sted. Og det gør vi, fordi at vi vil have en styrket immunitet, både med vaccinerne og så med den immunitet, vi får efter smitte. Og det vil altså gøre, at vi også er bedre parat, når der kommer nye varianter, at de forhåbentlig vil kunne have et mildere forløb hos os. Så, og de her varianter, de vil jo komme på et eller andet tidspunkt. Fordi det ved vi, det kender vi virus godt nok til at vide, at den hele tiden vil ændre sig. Men selvom restriktionerne lempes i dag, så lemper vi altså ikke på overvågningen, så vi bliver ved med at overvåge virus på den måde, som vi hele tiden har gjort, og følge smittesituationen. Og vi skal nok sige til, hvis der er, at der skulle ske noget, som bekymrer os. Men lige nu, der ser det rigtig fredeligt ud. Godt. Det var det, vi vil sige som indledning. Og nu åbner vi op for spørgsmål til 2 først.
Yes. Det ved jeg ikke, hvor meget jeg skulle bare optage lidt mere. Så står vi i januar måned, hvis man husker tilbage til januar sidste år, så var Danmark lukket ned, og vi var igennem, skulle det vise sig, en meget, meget lang nedlukning. Også en længere nedlukning sidste vinter end i første forår, altså foråret 2020. Den her gang, der så vi sådan set ind i en vinter, hvor vi nok forventede stigende smitte, men hvor vi også havde ret godt styr på epidemien med den velkendte. Jeg tror bare, vi laver to dele. Jeg tror, at de kommer til at holde et pressemøde en gang i en gang inden februar er færdig her. Har vi breaking her? Der er vi lidt mere her. Nej, jeg vil lige påpege, altså der døde altså 21 går. Jeg ved ikke, hvor det fra. Altså jeg synes, det er der mange mennesker, der dør 21 om dagen og 20 om dagen af det her. Altså det kan godt være, at der er ikke så mange indlagte på intensiv afdeling, men det er simpelthen fordi, de dør. Der er døde 21 går. Jeg synes, det er mange, hvis der skal dø 20-30 mennesker om dagen. Det er jo så mellem 600 og 1000 mennesker. Hvis der dør 30 mennesker om dagen, jo. Eller hvis der dør 25 mennesker om dagen, ja, det er 750 mennesker, skal dø det her, op mod 1000 mennesker om måneden. Så det er jo klart, der ikke er så mange indlagt på intensiv, når de dør. Der dør 20 af dem hver dag, jo. Så klart, så har man holder de tallene nede, jo. Jeg synes ikke, man kan se. Jeg synes også, man skal se på, hvor mange dør det der. Problemet er, at man dør det her. Så man så på tirsdag den 1. februar, det er så slut med alle restriktioner, også med mundbind og sådan noget. Ting. Jeg tror bare, jeg holder mig hjemme så til tirsdag. Fordi så skal jeg ikke have mundbind på i supermarkedet og sådan noget. Så smitten er altså også tårnhøj. Altså positiv procenten er jo nærmest over 20%. Den kan jo så stige til 25-30%, jo. Nej, hvis man ser på de der helt sindssyge smittetal på den der John Hopkins list, så der er ikke noget, der tyder på noget som helst, der er færdigt. Altså det der med, at alle kan jo så påstå, at jamen, smitten topper om 14 dage, der er ikke nogen, der ved at klappe om, jo. De ved jo ikke noget om som helst den der omikron, om den topper om 14 dage, eller om et år, eller hvad den nu gør. Det er jo ikke sikkert, at den opfører sig så ligesom de andre. Nej, sådan ser kurven nu på den der omikron. Den banker altså bare i vejret her. Nu, det er det gamle smitte, vi har for de andre der. Den er sådan 5-6 gange højere, jo. Og du kan også se, antal døde kommer altså også nu. Og antal døde i USA er stadig 20%. Så, og antal covid-døde over hele verden stiger. Men det er selvfølgelig godt nok, de ved, at det er jo eksperter, så jeg er jo ikke virusekspert, jeg er bare en gammel, fattig, syg YouTuber på førtidspension. Så det er bare min mening, det her. Altså fact er, at der døde 21 mennesker døde, jeg synes også, det er rigtig mange mennesker. Nu vil jeg se Netflix. Jeg gider ikke at høre alle de der spørgsmål. Jeg har hørt nok om coronavirus. De sidste 2 år, jo, hvor jeg har hørt coronavirus hele tiden og læst om det 100.000 gange. Ja. Men jeg tror, at de kommer til at holde pressemøde inden der må, fordi det topper måske ikke det her. Og når lige pludselig der er 2-3-4.000 indlagt, jamen så får politiet for kolde fødder. Ej, så lige pludselig dør 30-40 mennesker om dagen, jamen så får der bliver politisk pres på dem, jo. Så dør 1000 mennesker om måneden, så folk spørger, jamen politikerne ikke tænkt sig at gøre noget, der dør jo 1000 mennesker om måneden. Yes, men nu er jeg til Netflix. Jeg skal lige uploade det her.